Jeg hedder Jeppe. Nogle gange kan I se mig ved symaskinen. Jeg er frivillig her i laden i gaden. Alt er muligt her. Mine drømme er at være skuespiller, og det er en svær drøm med de handicap, jeg har. Alle har deres egen historie, deres egne udfordringer og deres egne talenter. Vi sidder sammen i værkstedet, mens vi arbejder. Nogle gange snakker vi, nogle gange hjælper vi hinanden, og nogle gange er der bare stille. Her fandt jeg et fællesskab, og en mulighed for at bruge mine hænder og min fantasi. Larm og latter blandet sammen med musik og giver laden en særlig lyd. Brudstykker af samtaler kan høres, hvis du lytter godt efter. Og så døde jeg igen. Man tænkte, hørte man rigtigt? Jeg stoppede på min medicin i sidste uge og er kommet på noget nyt. Nu har jeg det meget bedre. Sex, køn og kunst diskuteres hen over bordet. Nogle er enige, andre uenige, og den tredje bliver klogere. Men den tavse person sidder her også. Mit navn er Jeppe, men folk kender mig som Bamsemanden. Da jeg første gang begyndte her, havde jeg ingen idé om, hvad jeg skulle lave. Men Robert, som er leder her, foreslog, at jeg skulle lave bamser. Bamser, tænkte jeg. Det lyder ikke særlig kunstnerisk, men han fik mig overtalt til at prøve. Jeg var ikke meget tålmodig, det er jeg stadig ikke. I stedet spurgte jeg mig Robert, om det var godt nok, det jeg lavede, hvortil han svarede: dine bamser har et specielt look, fordi du kun kan bruge den ene hånd, og det er ret fedt. Og hvis jeg spurgte, ville det se dumt ud, hvis jeg gjorde det på den her måde, svarede han: prøv det. Nu har jeg lavet over 20 forskellige bamser, siden jeg startede her. Alle i forskellige størrelser, farver og stilarter. Anarkistbamsen, feministbamsen, Buddha-bamsen, Food-bamsen, Harry Potter-bamsen og babuskerbamsen. Jeg ved ikke, hvor disse figurer kommer fra. De får liv og personlighed. Måske min måde at skabe og udtrykke mig selv på, bare med stof i stedet for ord. Jeg fandt hurtigt ud af, at det var sjovt at lave bamser. I starten tænkte jeg meget over, hvordan slutresultatet skulle være. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det alligevel ikke blev, som jeg havde tænkt mig. Så nu skaber jeg bamserne hen ad vejen. Jeg har lært, at det ikke skal være så perfekt, det jeg laver. At det har en vis personlighed. Den første bamse, jeg lavede for eksempel, der blev armene til ørerne, og hovedet var alt for lille, så den kom til at se helt anderledes ud, end jeg havde tænkt mig. Jeg ved ikke, om det var samtalen i rummet den dag, eller måden bamsen var fast besluttet på ikke at være en normal bamse, men på en eller anden måde føles han som en anarkist for mig. Ingen hersker, ingen slaver. Kampen for retfærdighed. Vi går sammen skulder ved skulder. Vi river kæder af vores hænder og hæver dem i vejret og råber: lad os bygge en ny verden uden trone. Efter anarkisten kom feministen. Jeg kunne godt lide, at disse specielle små bamser rejste sig for at udfordre systemet på deres egen måde. Feministbamsen havde en form som en snemand, bare med ører. Den skulle også have et symbol, en cirkel med et kors og en knytnæve, som blev farvet. Jeg brugte 2 knapper til øjnene og syede en mund på. Hun smilede til mig, men var det overhovedet et smil? Den dominerende mand, den undertrykte kvinde, den brutale tavshed. Fortidens stemmer. Nutidens kvinde, meget mere selvsikker, meget stærkere. Den brutale tavshed er brudt. Ligestillingen larmer nu mere end nogensinde før, men slet ikke højt nok. Den tredje bamse blev en buddhistisk bamse. Det blev en meget speciel form, som jeg i mine egne tanker tegnede.
De andre frivillige syntes, det var en fed form, og så gik jeg med den. Denne gang valgte jeg at male symbolet på, i stedet for at lave et tryk. Det gav et helt andet udtryk end de to andre. Han havde en ro, som gav mig en ro. Jeg lukker mine øjne og finder ind til mit indre jeg. Dybe vejrtrækninger, tænker jeg, mens jeg tømmer min sind for alle tanker i mit hoved. De 3 frihedsbamser var færdige. Nu var det tid til en ny udfordring. Jeg havde længe tænkt, at jeg ville lave en bamse med en masse stykke stof. Det betød, at jeg skal lære at kende symaskinen. Jeg vidste godt, at det var et stort projekt. Det var som om symaskinen havde sin egen vilje, og jeg kæmpede bare for at følge med. Robert og de andre frivillige plejede at sige, at det var som om symaskinen og jeg var giftpar, der altid skændtes med hinanden. En temperamentfuld symaskine, en utålmodig mand, et tryk på en pedal, og kampen starter. Med sved på panden går han i krig. Han tager styringen til at starte med, men der går ikke lang tid før den temperamentfulde symaskine viser sig på kamppladsen. Kampen bliver vildere og vildere. Det var noget af en oplevelse, men på den ene eller anden måde kom både jeg og symaskinen igennem det. Og ud af den rejse blev den fjerde bamse, Patrick-bamsen, til. Bamserne er her ikke længere. De er alle taget afsted på deres egne eventyr ud af laden. Liane, gadepræsten, bad mig om at lave bamser til barnedåb, så nu får hvert et barn en af mine bamser, når de bliver døbt. De lever videre som en del af en ny historie i et andet menneskes liv. De kender mig som bamsemanden her i gaden. Da jeg kom hertil, havde jeg aldrig syet før. Tingene, de bliver sjældent, som du har planlagt. Nogle gange får de deres eget liv. Jeg bryder mig ikke om forandringer eller overraskelser. Men alligevel, det gik jo. Måske at lave bamser er en anden måde at fortælle historier på. Ikke med replikker, men med former, farver og stof. Jeg troede, det var mig, der skabte bamserne. Men jeg opdagede, at det var dem, der skabte mig.